God aften. Jeg har ligget og læst, og vi har oplevet læst om international lufthavn i Karachi i Pakistan. Pakistan er Airlines oversvømmelser. Lige er mit hukommelseskort ind. Det bliver ikke helt færdigt. Så jeg laver en dansk video. Den lufthavn ligger klog på den. Så skal jeg kigge på mit airline sim. På dansk. Så er jeg sådan færdig. Så må stoppe og prøve at lave et andet meningsfuldt. Så kan jeg sætte Netflix eller andet. Jeg kom ud og gå i dag. Og hente en cola og saltstænger, der er lidt tilbage. Så skal jeg varme mad på onsdag. Onsdag varme mad igen. Onsdag lørdag. Så skal jeg have nogle uger til at gå gang. Tænk bare at spise et eller andet. Godt spise baked beans med tamari eller sådan. Du skal også spise sådan en der tun, kan man sagtens, på ris. Tunstykker. Så kan lige tænke på det, jeg skal spise det også. Så lave kajeris med tun. Salt og peber der. Men nu skal vi have leverpostej med om til aftensmad. Jeg har gået i gang med min James. Og der er også tomatsup. Jeg tror ikke rigtigt, jeg sådan taber mig, men jeg tager nok heller ikke sådan noget på. Som sagt, jeg skulle lige have mange uger til at komme i gang. Tænk på at lave medisterpøls i overmorgen. Det gør jeg så ikke alligevel. Jeg må spise noget alt andet her også. Jeg skal gerne være lidt fedt færdigt. Jeg skal prøve at spise lidt tun her. I år på noget ris. Så der er meningen, jeg skal gå og være lidt som sulten, ja. Jeg skal jo helt, altså på nærmest tabe mig på måske, jeg ved ikke, 117 kilo eller sådan. Så jeg kan nærmest tabe mig 40 kilo ned til 77. Hvis jeg tabte mig ned til 78 kilo, så vil jeg så bare være sådan nogenlunde normalvægtig. Må jeg prøve at komme ned på de der 98. Og så holde min vægt ned under 90 til at starte med. Så man kan sikkert godt nok spise en pose chips og slik en gang imellem. Og holde sin vægt under 85 kilo og så. Jeg er jo ikke to gange om ugen, så. Og så må man spise lidt mindre normal mad, hvis der skal være plads til lidt chips og slik og sådan. Så får jeg mere ristet løg.
Prøv at putte det på ris i morgen. Kajeris med ristet løg. Og så noget tun olie. Og tomatketchup. Og sennep på. Jeg skal også spise den der. Og den her. Jeg har haft en masse, men jeg forstår ikke hvorfor jeg ikke bruger dem. Det er fordi jeg glemmer at gøre det. Så. Så det går bedre med min ryg, når jeg har været oppe i mange timer. Men om morgenen går jeg sådan helt. Men jeg skal tage mig. Så. Så jeg prøver at gøre det færdigt, det jeg laver her. Jeg kunne sove 5 timer i nat, så er jeg træt.